i det. Mere. Put it in, by. Skal jeg bruge den her til at få... Kan du lige forklare, hvad det er, du hælder i, Baj? Det er sådan noget smart noget, der bliver lilla og sådan noget. Kan du måske give en lidt mere præcis? Det hedder vist kaotisk soda eller sådan noget. Prøv lige. I, Baj. Kom så med. Jeg vil stille mig tilbage med en blyant, og så vil jeg gøre sådan noget. Sådan der, mere endnu, mere endnu. Skal vi have mere? Ja, ja. En halv teskefuld op. Sådan, sådan. Det er rigeligt, bare. Og skal den her på? Skal den der på, ja. Og hvad er det, Camilla? Det er en prop. Det er en prop. Og så er det, vi skal have alle de der Hvad er det, der er specielt ved proppen? og så Der er rør i. Okay. på den her, det er meget dumt lige nu. Er det det? Nå ja, nu er den så deroppe, så den ikke bobler, men det gør jo heller ikke noget. Der sker noget hurtigt. allerede gas ind nu. Jamen det er jo lige meget med, om det bobler, bare den får fyldt ud. Jo. Ja, ja. Hvis vi bare holder øje med, hvor meget vand der er i.